Folkens, det er mig, Cecilie Gameplay. Og velkommen tilbage til mere The Legend of Zelda. Det her, det er faktisk anden gang, jeg prøver op til den her video. Fordi der skete noget med første video. Der er jo sket det, at jeg skulle cut på et tidspunkt. Og så ved en fejltagelse, så kom jeg faktisk til at klare dungeon uden at optage det. Så ja, det var skide dumt, for at sige det lige. Skide dumt. Nå, men nu skal vi finde vejen tilbage til den anden dungeon. Heldigvis så husker jeg vejen, tror jeg. Jeg havde de sorts. De er så møghamrende irriterende. Åh, nej. Hvad? Snyd! Åh, god damn. Så lad mig dog komme forbi! Totalt nederen! Fuck dig, Octora! Dumme tit-tats. Dumme Sora. Dumme Moblins. Dumme Blå Octorok. Alt vi bare forhindrer os i at klare den her jeg hader det her. Det er jeg spiller, vi bare ikke lade mig klare det her. Sikke noget lort. Gid, der var en eller anden glitch i det her spil, så jeg kunne bare gå igennem alt. Det er dungeon nummer 2. Så ved jeg i det mindste, hvad jeg skal bruge tid på, og hvad jeg ikke skal bruge tid på. Gå nu hen! Fucking hell! Fuck af! Åh nej, ind. Gå nu ind. Så er vi inde i den første dungeon. Jesus. Vi skal starte med at gå herind. Og jeg ved, hvad vi skal bruge tid på. Nå, det var hurtigt. Jeg hader det her spil. Det er værre end Super Mario. Hvis der altså er nogen af jer, der har set det. Jeg havde bare lige... Dumme snakes! De vil bare løbe hen og dræbe dig. Det er det eneste, de vil. Og jeg ved godt, hvor vi skal hen, så vi skal ikke derhen. Vi skal heller ikke derhen. Men! Det er her, vi vil. Det
Jesus. Jeg tror, jeg vil komme det ud. Ved I hvad, folkens? Jeg har tænkt mig at springe den ting over. Det er alligevel også bare en dum blå boomerang. Så den løb bare værd med at tage. Og for resten brugte jeg også noget tid på at finde kortet og kompasset. Det brugte jeg ikke særlig lang tid på. Jeg brugte kun et par 50 forsøg, fordi det er ikke særlig lang tid. Så i stedet for at gå ind til siden, så går vi op. Så går vi herind. Vi skal have nogle bomber. Vi skal kun have bomber. Det er det eneste vi skal have. Og vi kan heller ikke klare os med nogle bomber så. Men nu kommer bare de to mest nederen rum i den her dungeon. Det her og det næste rum, det synes jeg er de to mest nederen rum. Fordi det her skal vi dræbe dem af alle enemiesne. Alle fjenderne. What? Sådan der. Der er ikke så meget til den her boss. Oh god. Ups, skal lige skifte bomber. Så er den død. Det var den her boss, folkens. Nå, men ses næste gang i The Legend of Zelda. Hej hej, folks. Hej hej.